Aktioner er på vej i landbruget. 1200-1300 landmænd venter sig at gå for lidt i år. Det er ny rekord, hvis man kan bruge det ord. Tørken sidste år og de ekstremt lave priser på svinekød banker regnskabet i bund. Vent, lad os bladre tilbage til starten på denne historie. Morgenmøde på nyhedsredaktionen. Nyheder starter som meddelelser, der kommer per brev, telefax, telefon eller via et næsten verdensdækkende EDB-system. Morgenens første opgave på redaktionsmødet er at sortere informationsmængden og vælge, hvilke historier, der skal arbejdes videre med. Det, vi vælger efter, det er, at det skal være relevant. Altså, det skal have en relevans for så mange som muligt borgere i hele landet. Det er det ene kriterium, man kan sige, at det er værd, altså et vægtighedskriterium, hvor det har indflydelse på folks hverdag. Det andet, som vi også vælger efter nogle gange, selvfølgelig, det er det, man kunne kalde opsigtskriteriet. For eksempel i går lavede vi indslag om Riskær, som nu står til at blive smidt ud af Venstre. Man kan sige, at det er måske ikke en sag, som nødvendigvis angår alle borgere i dette land, men den har jo altså en vis interesse i befolkningen alligevel. Det er det andet kriterium, vi kan vælge ud fra. Så vælger vi selvfølgelig også ud fra en gang imellem, at vi laver nyhedsindslag, som kan være af mere underholdende karakter. Var noget for dig at kigge på? Journalist Carsten Lund får historien om landmændene. Carsten, du får stukket sådan en opgave i hånden som landmænd og tørkehjælp og krisehjælp. Hvordan vælger du så din vinkel på den historie? Ja, den skal jo hjem til samme aften. Det er jo dag-til-dag journalistik, sådan noget her, og meget traditionelt. Så jeg går den eneste og den hurtigste vej, man kan, det er at gå til organisationerne, som gerne vil ud med det her budskab. På en måde er vi et redskab i deres hænder i sådan en sag her. Det er nemlig en besked om, at de gerne vil have noget mere tørkehjælp en anden gang, og at deres situation er sådan og sådan. Det er et signal, de sender via os til regeringen, eller til de skiftende regeringer. 2 timer med telefonen i hånden, før historien er på plads. Vi skal til Varde. Til Tyge Nielsens ejendom. Fotograf og lydtekniker pakker ud. Så må du godt gå ind. Udendørs optagelser kan være kølige, men inde i varmen, i overtrækstøjet, venter de store smil. Landmanden og landbrugskonsulenten interviewes. Og så er det pænt farvel, og tak for den gang. Ja, så går det hjemme. Båndene ses igennem i bilen på vej hjem. Et par minutter skal vælges ud af over en times optagelser. Men mens vi nærmer os kvægtorvet, er der tid til lidt dybsindig meditation. Indslaget klippes samtidig med ordene, der skal ledsage billederne, skrives. Og indtales. Det slår først igennem nu. Han var for velkonsolideret til at få tørkehjælp. Og så er indslaget klar til godkendelse. Journalisten har nu kun tilbage, sammen med studieværten, at skrive præsentationen af indslaget. En ny bølge af tvangsauktioner er på vej i landbruget. 1200-1300 landmænd venter sig at gå for lidt i år. Det er en ny rekord, hvis man kan bruge det ord. 9,5 timer er gået, og 1 minut og 40 sekunder er kommet på skærmen. Ja, laver man en historie fra...